for mega stor. Jeg ligger klogere på det her. Det er søndag kl. 11. Jeg plejer hver søndag at lave os en video. Tak for det nu. Så kan også lige lave sådan en kort en nu. Skal det også være nu. Så har jeg lavet 100 videoer de sidste to dage eller så. Jeg har lavet den video, det er sådan en tradition, lidt. Jeg har lavet sådan en i mange år, jeg har glemt nogle uger, jeg glemt det. Så den kører simpelthen nu. Jeg vil godt nok stå med at lige skynde mig op og uploads.
så er jeg tilbage. Klokken er 10:10. Fik uploadet den der, tak for det nu. Også de andre farmige på playlist også. 10:10, så jeg vil ikke nok klog på det her. Så det lå på cirka 2 dage, nåede jeg engang. Nåede ikke at huske noget som helst. Men det kommer altså ikke bag på mig. Så de der videoer på 20 minutter på YouTube, hvor unge mænd sidder og fjoller og spiller Farming Simulator. Jeg har det rigtig sjovt at lave millioner af kroner. Det er altså ikke sådan, man spiller. Sådan spiller man ikke Farming Simulator. Så 110 måneder snart. Se, hvor meget arbejde jeg har lavet. Jeg har lavet 0 kroner. Sådan, der er lyst nu. Det er min røde traktor med min plommerting på. Det er den der. Så kører en tur. Vi kigger sådan lidt, hvordan det ser lidt ud. Sådan bruge de der, man bruger de her små traktorer til at lave til at, ja, til at sprøjte og gøde, køre vandtank og sådan, og så små de er, det fylder ikke særlig meget. Ældre landmænd, de samler på sådan. Så. Det er sådan min store farm. Så man kan samle. Man kan samle alle skiner, traktor, den er også på. Så jeg kan ikke huske, hvor man køber den der til at vaske sin traktor. Så det vil ikke rigtig blive modent. Mark dernede også, der vokser. Så der er selvfølgelig nogle penge her. Altså, det hjælper ikke sådan rigtigt. Det skal lige høses og sælges. Så skal man bruge en masse penge og zoner ud også. Mark her også.
bare også så færdig. Det går kort, så tror jeg, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6 på armen og så. Så har jeg ikke set nogen anden uanset end mig her.